Det var, hvad de mange tilskuere i den sydafrikanske hovedstad Pretoria fik, da Ghana og Serbien tørnede sammen. Allerede efter 10 sekunder slår Serbiens Pantelic stemningen an. Og blot 2 minutter senere er det Anthony Annan, der i den anden ende forsøger sig udefra. De angrebsløsende ghaneser fortsætter med at lægge tryk på, men den serbiske angriber Nikola Sikic er vågen og får afværet forsøget. Desværre for kampen dør halvlejen derefter lidt ud. Kolarovs forsøg på frispark er den sidste gode mulighed inden pausen. I anden halvleg kommer der til gengæld gang i både spillere og tilskuere igen. Især ghaneserne får spillet til at flyde. Kevin Boateng med kampens hidtil største chance. Der skal dog lidt serbisk hjælp til, før der for alvor kommer gang i løjerne. Lukovic dummer sig og får sit andet gule kort. Og da Kuzmanovic giver en hjælpende hånd, får ghaneserne den største chance af dem alle. Den takker Asamoah Gyan for og scorer på dette VM's første straffespark. Og så gør det ikke så meget, at Gyan få minutter senere misbruger en kæmpe mulighed. Ghana vinder kampen og er dermed det første afrikanske hold, der vinder en VM-kamp på afrikansk jord.